Og Storø med dobbeltvedskiler er det Nana Jensen. 740 fra Køge, Tobias Mølbak. Nummer 6 er Niklas Nielsen København. 362 er Jonathan Rygaard Roskilde. Og nummer 60 er Ronja Voss Storø. Der gik start. Og Støj fra godt afsted, kan jeg se. Ej, der var en, der væltede. Nana er godt afsted. I Nora Henriksen Kalderborg. Foran var Magnus Støj. Og Nana og Søgerud. Så kommer Bergman Larsen Kalderborg på 4. plads. I Nora Henriksen, så er der André. Magnus Støj angriber med alt, han har. Nora svarer igen. De trækker virkelig fra lige nu. Øj! Der bliver der sat plads. Tænk det der. Det er Nora Henriksen. Foran Magnus Støj. Kommer Magnus igen med en angreb. Nana er gået lidt i stå bagved. Angriber Bergkamp. Så kommer Ronja Moss på 5. plads. Så er angreb. Magnus Støj angriber og lukker af. Men der kommer Nora igen. Han har lige et fart. Det bliver Nora Henriksen foran Magnus Støj. Og Nana på 3. plads. Eller hvad? Bergkamp. Den tager måldommerne. Næste A-kanale. Ekspert 10 år under. Med nummer 1 fra Kalderborg, i 9 fra Ejer Lauren. Med nummer 9 fra Sorø er det Lasse Larsen. Med nummer 8 fra Copenhagen, det er Corey Mahaffey. Med nummer 35 fra Roskilde, Oliver Barry Østergaard. Med nummer 404 har vi Victor Larsen Copenhagen. Med nummer 3, Sander Henriksen Kalderborg. 37, det er Kasper Blom fra København. 373, det er Oliver Madsen fra Roskilde. Sander Henriksen maser sig ned igennem den anden lange side. Han har heller ikke tid endnu. Lasse Larsen ser ud til at tage et hjem her. Lasse Larsen og Oliver Berry Østergaard. Kom så, Oliver! Så er der kamp. En ny gang, der kommer op til 4. plads. Det går forbi Sander Henriksen. Og sådan bliver det. Så er der lige en meddelelse. At ruterne, hit nummer 107, bliver kørt op efter 15. finalen. Der var problemer med gaten. Martin Asperl får lov at køre nok et heat i dag til hans gamle trætterbil. Vi går videre. Næste A-finale. Det er ekspert 12 og 8. Med nummer 1. Boris Herren i København. Med nummer 3. Fra Kalderborg er det Rasmus Stem. Med nummer 34 har vi Magnus Nielsen fra Sol. Med nummer 16 er det Gustav Rode Stærk København. Nummer 3 er Sille Dun fra Kalderborg. Nok en Kalderborg-pige, Simone Larsen, med nummer 13. Kalderborg-dreng, det er Emil Bartum, med nummer 7. Så kommer Alexander Palle, 742 fra Køge. Okay, guys. Here we go! Boris Herren viser ud til at komme ud som raket. Det gjorde han også. Det er Boris Herren her i København. Og så er det Gustav Rode Stærk. Rasmus Stevens bliver klemt lidt der. Så kommer Alexander Palle udvendig. Kæmpe hårdt udvendig. Lille og Simone er sat lidt af her. Simone kæmper sig frem nu. Boris Herren her i København cruiser sig mod dagens A-finale sejr her i 12 og 8. Gustav Rode Stærk efter, Rasmus Bane Stem 3'er. Alexander Pallene fra Køge. Der kommer Simone, hun kommer tættere og tættere på. Øj, jeg bliver kørt der. Det bliver Alexander Pallene Køge på 4. plads. Så kommer vi til ekspert 14 og 8 A-finale. Med nummer 09, Mads Madsen Barker.
Med nummer 4 er det Emil Kott, Sorø. Med nummer 10, Lukas Eblad i København. Med nummer 33, Daniel Hansen i København. Med nummer 34, Jonas Beierholm, Sorø. 32, Daniel Hyn, Sorø. Med nummer 033, Andreas Kreuzberg, Køge. Og 811, Mads Aarhus, Kalderborg. Der gik starten. Øj, der var en, der ikke fik pedal med helt med. Lukas Eblad, Lukas Eblad. Kom nu, Daniel! Og Jonas Beierholm, Sorø, jeg har taget plads. Der er tabt derude foran. Vi har ikke givet op endnu. Dykker han der? Ja, det gør han. Lukas Eblad. Der kommer en lige kort. Hvad sker der her? Det synes jeg, at alt kan ske. Kom der, Lukas! Ja, Lukas helt lavet. Og så Emil Kold. Så er det klart 5 plus A-finale. Med nummer 8, Jeppe Frydlund og Lars Kalderborg. Med nummer 4, Mark Vinter Sorø. Med nummer 7, 62, Mickey Mund Slagelse. Med nummer 13, Niels Christian Østerby Kalderborg. Med nummer 2, Emil Jørgensen Kalderborg. 780 er Jakob Frederiksen Sorø. Og med nummer 34, Rasmus Jørgensen Kalderborg. 925, Shani Camilla Hege Sorø. Watch the game. Der gik starten. Hvem er afsted? Det er Mark Vinter, det er Mikki Mundt, det er Niels Christian. Det er Mikki Mundt. Mark Vinter, der går ind, når det første sker, og presser Mikki op. Mikki holder på. MC Kaja, Emil Fier. Kom nu, Mikki! Mark Vinter, han holder den. Og kender banen. Mikki Mundt, Kura, MC Kaja, Emil Jørgensen Fier. Det er, som det skal være. Så er der angreb. Det var Jacob Frederik, 780. Der gik ind og angreb Emil, men han kom ikke forbi. Så skal vi lige have et melding. Stævneleder dommer, hvornår bruseren skal køre op. Jeg tror lige, dommeren kommer ned til stævneleder. Thank you.